Yes. Okay. Jamen, altså, man kommer jo ingen steder uden at logge ind, så det ved vi, det er det første, vi skal gøre. Så skal vi lige... Og så lander vi... Sådan ellers åber. Ja, så lander vi her. Og det er faktisk der, vi skal ind. Men inden vi går til den del her med linkbilderen, som er der, hvor det er, så vil jeg lige vise jer noget, som der er en god idé lige gør først, hvis det er gjort. Fordi det var jeg selv nødt til lige at gå ind og ændre. Men det her inde på min konto. Der går jeg herned, hvor jeres mobilnummer står, fordi de fleste af os har bare skrevet det ind uden landekode. Så der står bare vores 8 cifre. Når du skal bruge det system her, så kan du rekruttere og sælge i flere forskellige lande. Så har folk brug for en landekode, så de kan koble dig på WhatsApp, eller hvordan de nu vil kontakte dig, hvis de lige har brug for at stille spørgsmål. Og så kan man skrive, og det gør I bare lige ved at trykke på blyanten heroppe. Men kan man skrive plus 45, eller skriver man 0045, John? Hvad siger du? Skriver man plus 45 eller 0045? 0045. Okay. Det siger den faktisk selv, at man skal skrive 0045. Den accepterer ikke det med plus. Det kan den ikke helt finde ud af. Af en eller anden årsag. Men det er så også ligegyldigt. Ja. 0045 virker fint. Og det er bare lige at skrive det ind foran jeres nummer, sådan så den viser det, når det er, at I har nogen, hvor I rekrutterer i udlandet og sådan noget. Så går vi tilbage på dashboard her. Og der har vi jo linkbilder herover, og den kender I jo også alle sammen. Og set, hvordan den har set ud indtil for nylig, fordi jeg har ikke været derinde et stykke tid. Det var derfor, jeg blev overrasket, da hun sagde det, fordi jeg har sådan, jeg har bare mit link, det har jeg kopieret, så det ligger i noter på min telefon. Så jeg altid har det, så jeg bare kan skyde det afsted, når jeg er sammen med folk. Når du er i gang, jeg ved du hvad, lige her, bum, så har de linket. Så jeg har aldrig inde og hente på systemet, fordi jeg har det bare liggende der. Men se, nu trykker vi på linkbilleder. Tænke. Så kommer den her ind. Så kan I se, det der normalt har været før, der har der selvfølgelig stået, hvilke oplysninger den deler, og det er jo derfor, nu ved jeg ikke, hvordan I har sat det, men jeg har hakket af, folk får min e-mail, de får mit telefonnummer, og det har jeg den simple årsag. Du kan jo ikke signe en FBO op, eller lave en preferred customer, hvis de ikke må vide, hvordan de kan få fat i dig. Så derfor, fordi det her det er kun informationer, der deles med dem, så jeg har gjort så min e-mail og mit telefonnummer, det er synligt. Det er derfor, der er flueben. Man kan godt fjerne det, hvis man vil. Men jeg vil jo gerne have de kontakter mig. Se, den her, der hedder SmartShare, det er den, som I kender i forvejen. Den er så blevet lavet lidt om. Så vi kigger lige her, så lige tager den på dansk. Så fortsæt. Nej, ingen rabat her. Og så fortsæt. Og så vælge bare for et... Ja, så nu kan vi bare tage min shop hjemmeside. Og så herind. Så er den, som I kender den med, det er ganske almindeligt, som I lavede linksene, indtil vi kom til at snakke om den nye her. Så der er ingen forskel i den her. Så den vil jeg ikke bruge en masse tid på, fordi det går jeg ud fra, I godt ved. Så trykker vi herover. Og så kan I se her, hvis I er vågne, den her, den ændrede sig lige. Nu hedder det opret en smartcard. Lad os nu sige, at Sten, han kender nogen, der bor i udlandet. Det er det, jeg har hørt, han gør. Lad os sige, at han kender en, der bor... Ja, hvorhen? Vi vil bare sige Australien. Og han har en i Australien, der godt kunne tænke sig at købe nogle produkter. Men han ved ikke, hvordan filen gør det. Så går han herind på den her, vælger landet. Og nu vælger jeg Australien, fordi der blev vi ikke forvirret i sproget. De taler engelsk. Jeg var inde og prøve at lave en på kroatisk, så skriver den altså også på kroatisk til mig. Så det var bare sådan, det var lige op ad bak. Det synes jeg ikke var så godt. Men vi tager engelsk her. Og så kan vi trykke fortsæt. Og her der står den per automatik hernede, ingen rabat på den ordre. Hvor over i den anden herovre, der står den faktisk til rabat, hvor du selv skal flytte den. Så der går du hen og klikker her. Hvad er det, må den kunde gerne vil købe? Lad os sige, at det kunne være noget hudpleje. Så vælger du hudpleje. Så tager du sådan en der. Så kan du se, nu bliver der lagt
0,074 cc, 28,77 australske dollars. Så kunne vi gå ind og vælge noget til vægtkontrol. Og hvis det går for hurtigt, så må I sige til. Så kunne vi tage sådan en forever term, fordi de godt vil have lidt mere energi, og måske have lidt hjælp til forbrænding, og hvad den ellers gør, sjove ting og sager. Og så kan vi lige... Jeg kunne godt tænke mig at se, hvad en combo pack den koster. En combo pack? Ja. Ja. Så prøver vi at putte sådan en i. Der kan du få nogle forskellige, ved jeg. Du kan få en C9, du kan få med forskellige smag, du kan få det her Sonia Skincare Set. Så det er faktisk bare sættene. Og hvis du tager den, der ligger... Lad os prøve at tage sådan en tri-pack. Så er du oppe på 0,510 cc. Det du så gør her, nu ser vi det her, det er kunden det her, det er det de gerne vil have, den her kunde i Australien. Så trykker du på fortsæt. Førhen har du jo skulle sidde og sende et link til dem. Så har du skulle sidde og prøve på at guide dem igennem, især når de skulle have flere produkter. Hvis de bare skulle have et produkt, så kunne du sende linket direkte til det ene produkt. Det var det, du kunne før. Men her, der kan du sidde og lave en kurv til dem. Så trykker du på fortsæt. Hvad siger vi, den person i Australien hedder? Lad os kalde ham Alfred. Så nu hedder den kurv her, det er til Alfred. Og så klikker du her. Så kan du se, du kan gøre det her. Du kan downloade den her QR-kode, sende til dem, som de så scanner med deres mobilkamera. Den tager jeg så godt nok ikke. Jeg foretrækker at tage den her op, hvor jeg kopierer linket, og så sender til dem enten i WhatsApp, e-mail eller på Messenger. Årsagen til at gøre det, det er, fordi der er rigtig mange, der stadigvæk ikke ved, at du bare skal bruge dit mobilkamera til at scanne en QR-kode. De tror, de skal have en speciel app på deres telefon. Jeg har mødt flere, der siger, jamen jeg har jo ikke sådan en QR-kodescanner. Og jo, du har det i dit kamera. Der er bare alt for mange, der ikke ved det endnu. Om et par år, så vil det være helt normalt. Ja, vi er også meget længere frem i Danmark med alt muligt med en computer end andre lande. Hvad siger du? Vi er meget længere frem i Danmark med alt muligt med en computer end alle andre. Ja, men det her det er så til telefonen, ikke også? Ja. Men det er jo også det, hvis du så sender QR-koden til dem, og så de modtager den på telefonen, og så skal scanne den på telefonen. Det kan de ikke med den samme enhed. Nej, jeg tror ikke, at Forever kan love en QR-kode. Der er der nogle hjemmesider, gør du. Det ved jeg ikke, om de kan. Det er der ikke særlig mange hjemmesider, der kan endnu. Ja. Men her, der ved jeg, at hvis du kopierer linket og sender det til dem, så trykker de på linket, ligesom på en hvilken som helst anden webside. Og så lander de altså det andet. Og hvis det så her så er en, der vil fortsætte med at handle ved dig, så det, der sker, når du lukker den her, det er, så ligger Alfred hernede. Så udover at han selvfølgelig har linket, som han kan bruge igen og igen og igen, men vi kender alle sammen folk. Jeg kan ikke finde det link, du sendte til mig. Kan du sende mig et nyt? Så kan du gå herned. Så herover, der kan du kopiere. Tryk der. Så får du den der. Så kan du kopiere igen. Men man kan ikke bygge mere på. Hvad siger du? Jeg siger, men man kan ikke bygge mere på. Jeg vil tro, at de godt kan få lov til at gå ind og handle mere. Ja, det tror jeg også. Det vil jeg tro, de kan. Kunne du ikke vise, hvor mange lande man kunne gøre det her ved? Det kan jeg godt. Skal vi lige ind her en gang. Nu Hvis vi vælger vi kigger på den. landene her, så har vi jo en stribe her, som man kan se. Ikke så hurtigt. Og det er Ja, fordi du de kan se op lande... på toppen af Australien, Østrig, Belgien, Bulgarien, Canada, Kroatien og Canada. Danmark, vi må også. Finland, Tyskland, Irland, Luxembourg, Moldova, Holland, Nordmakedonien, Nordirland, Norge, Polen, Katar, Rumænien, Saudi-Arabien, Sydafrika, Sverige, Schweiz, Dubai, Forenede Arabiske Emirater, United Kingdom, og så nederst der, United States. Ja, og Så der er vi dem, også lov. og dem, der kan her, det er dem, vi ved, at de lande, som har linkbilder. Og det vil sige, lige så snart vi kan det her, sådan, så kan vi arbejde i alle de lande, hvor det bare kører på den her led.
Så prøv at arbejde i de her lande, fordi ellers så skal du ikke ind og undersøge alt muligt. Så kan du bare køre på og sige, hvem kender vi i de her lande, og så kan vi bygge det op derfra først, så vi ikke gør det så besværligt for os selv. Ja, lige nøjagtigt. Så det her, det gør det altså bare lidt nemmere. Meget nemmere. Og som I kan se her, så var prisen også lagt på, så I kan se, hvad prisen var. Og så kommer der formentlig lidt fragt på i den ende, som jeg ikke kender. Det er jo cirka samme pris som herhjemme. Kunne du prøve at starte UK op? Det kan jeg godt. Hvad med Kenya? Det kan du ikke bruge, tror jeg ikke. UK, og de taler også engelsk. Det er det næste. Det er så et spørgsmål, om de taler engelsk. Det er faktisk mindretal nu i London. Der er så mange Det er helt vildt. Det er kun 37% englænder i London nu. Så må du gerne tage en startbox. Hvad? En startbox vil jeg gerne have. Jamen, så skal vi over på den anden. Nå, hvor er du henne? Du har for travlt. Det her er kundedelen. Nå, er vi færdige okay. med kundedelen? Er der nogle spørgsmål til den del? Okay. Nej. Godt. Så tager vi Smart Join. Var det ikke smart? Synes I ikke, det er smart? Du vil gerne have, at vi skal signe nogle folk op til forretningen. Det er også den her, jeg bedst kan lide. Ja, jeg elsker Så det. da hun sad og forklarede om kundedelen, så sad jeg og kiggede på den. Så jeg er allerede herovre. Ja. Og nu gør hun det samme med mig. Tak. Så er den byttet. Iskægt. Se, her så har vi United Kingdom. Og det taler stadigvæk engelsk. Så nu er vi oppe og starte op, folk, okay? Nu er vi i Og det kan være rekrutteringsdelen. en FBO, eller det kan være en preferred customer. Ja. Og vi vælger selvfølgelig en FBO, det er dem, vi helst vil have. Så trykker du fortsæt her. Så viser den her, der har du 2 forskellige starterpakker. De er sindssyge med deres hudpleje i England, så derfor så den ene starterpakke, det er altså hudpleje, og den anden, det er Start Your Journey, som den vi kender her i Danmark. Så vi tager bare den, vi kender. Ja. Se. Den har 2 cc. Og kan I se prisen? Og så tænker man, hvorfor koster den kun så lidt? Og det er simpelthen, fordi man har en lov. Det er ikke noget en forever-lov, det er en engelsk lov, som siger, at når man starter i den her branche, må det maksimalt koste de ting. Og så skal de også i skole, inden de kan rekruttere. Så man kan ikke starte. Så de får altså mange flere produkter for pengene, end vi gør her, på grund af den der lov. Så det koster faktisk forever rigtig mange penge at starte UK på det her. Sådan. Men det er sådan, man gør derovre. Så det er en lov, når det er så billigt. Ja. Og det kan vi ikke gøre noget ved. Nej, Lovgivningen, den er som lovgivningen er. nemlig. Og forældre, de følger. Og så kan man igen her, hvad er et godt engelsk navn? John Ja, det er ikke engang og løgn. Ben. John. Big Ben. Big Ben. Det er ud fra uret. Og så går du ind på samme måde her. Så har du et link. Du går lige op og kopierer. Så kan du sende det til vedkommende over i England, hvor end i England de så er. Og så kan du have dem på telefonen, på FaceTime, WhatsApp eller sådan et eller andet. Ja. Og lige fortælle dem, nu skal du gøre sådan og sådan og sådan, fordi de skal jo ind og udfylde alle deres oplysninger nu. Den del kan vi jo ikke gøre for dem. Det eneste vi kan gøre, det er, at vi kan sende dem indkøbskurven, som enten til, at de skal starte som FBO, eller at de skal starte som ved den anden, hvor de bare køber nogle produkter ved os. De skal jo så selv ind og udfylde deres oplysninger, og så beslutte sig for, om de vil være, have en konto, så de bare kan handle hele tiden, eller hvordan de vil gøre. Det er jo ikke noget, vi kan sidde og afgøre for dem her, men det er stadigvæk super fint. Det her, det gør jo, at vi kan bare sidde og sende det til folk, når vi har dem. Og grunden til, at jeg kigger på den med Kroatien, er, fordi jeg kender rigtig mange i Kroatien, og jeg tænker bare, det gør jeg også i Slovenien, men Slovenien er ikke med på. Kunne du ikke lige prøve med Dubai? Det kan jeg godt. For der skal vi ned og hjælpe nogen lige om lidt. Ja, der skal vi ned lige om lidt. Det er jo... Så vi er stadigvæk herinde med rekrutteringsdelen, så tager vi og vælger land her. Der. Og... Skal vi tage den på arabisk? Nej, lad os tage den på engelsk. Det er bare for sjov, så prøv at se, Ja, hvad vi der tager den sker. for sjov. Så se, hvad der står her. Tak. Nu fatter jeg hat, så vi går lige en tand tilbage.
og så tager vi engelsk. Det var sådan, jeg fik den lavet ved den ved Kroatien, for jeg tænkte, at de skriver sgu da for fanden på engelsk til mig stadigvæk, fordi jeg sidder et sted med engelsktalende. Og så bare laver en linke på kroatisk. Nej. Så får vi det hele på den. Og så skal vi til at lære at læse fra højre til venstre, hvad ved jeg. Og det er jeg ikke så god til. Så, og det var en FBO igen. Og her, starter packs. Og så skal vi ind her. Og der er Start Your Journey Light, og der er Start Your Journey Regular. Lad os prøve at se en Light. Ja, Den giver stadigvæk 2 cc. 13. Og den er til 1396 Dubai penge, som vi regnede frem til. Det var 3100 cirka. Ja. Vi kan jo prøve lige at gå ind og se, hvad med den der. For nu tog vi jo Lightpakken. Ja. Så vi prøver at Og dem, der bor i Dubai, de kører altså ned på kontoret og henter den selv. Ja. Så tager vi starter packs, og så skal vi have den regular. Den er også 2 cc og koster samme pris. Ja. Wow, det er sådan, det er. Og så kan de bare køre ned på kontoret og hente den. De behøver ikke at skal... Nej, det går i hvert fald ud fra, at de kan. Og ja, den kalder vi bare Dubai. Ja. Og så fortsæt, og så har du igen linket. Altså, så det er, wow, det er super smart, simpelt at have med at gøre. Der er ikke de store ben i det. Og det, man bare skal holde øje med, det er, hvilke lande er der på. Altså, vi har jo både Tyskland og Sverige, som ligger lige med grænser op til os. Ja. Der var også Norge og Polen. Ja. Var der Sverige? Det var der egentlig? Ikke. Nej, de var der vist ikke på. Jo, det var det. Det var det. Jo, det var det. Ja. Så hvad hedder det? Har vi Norge? Finland. Finland er sikkert også med. Det er United Kingdom. Belgien. Ja, Finland er også med. Ja. Hele Skandinavien er med. Ja, hele Skandinavien. Island er også med. Jamen, de står lige under Tyskland. Ja. Nej, det er Irland. Under Germany. Irland. Nej, det er Irland. Men Island, det hører under UK. Okay. Ja. De er under United Kingdom. Det er en fejl. Hvis alle andre hører det under Danmark. Ja, altså vi har jo Tyskland, der ligger lige... Ja, for pokker. Men også Polen, det er også et godt land. Ja. Og det man kan sige om polakkerne, det er, at de gider lave noget. De ser en idé med det, og de kan se, at de bliver betalt. Det, der så kan være en ulempe, det er købekraften dernede. Altså, der er i hvert fald rigtig, rigtig mange gode grunde til at komme til Polen. Nu er jeg jo bare en ung mand, så det... Vi kan ikke se dig, Mikkel. Vi kan ikke se dig, Mikkel. Kan vi lige få et flot billede på? Jamen, der er helt mørkt. Nej, det gør ikke noget. Lad os se dig. Jamen, det er også det, jeg siger. Det er noget værd noget. Altså, Polen er jo... Polen er et dejligt land. Kom nu, Mikkel. Ja, det er godt, Mikkel. Alt for mørkt. Der er alt for meget lys. Kom så. Ja. Men er der nogen, der har spørgsmål til den her del? Hvad synes I godt om? Du har jo vist det nu, altså det er de spørgsmål, som jeg egentlig sad med. Hvad for noget siger du? Jeg siger, du har jo vist det, som jeg... Ja, okay. Fordi det er jo ikke... var det i sidste uge, at jeg spurgte til i forhold til... Ja, men nu kan I se her, jeg har siddet og leget lidt med det, så jeg har en del lande her, ikke også? Så nu går jeg bare ind, så kan man gå ind her, når man ikke skal bruge dem. Så kan man bare gå ind og slette dem. Nå, jamen det, eller også så kan I bare lægge dem ind, og så skrive landene på, så har I det helt klar til for eksempel en starterpakke, ikke? Ja. Og man kan også bare skrive engelsk, og så for eksempel land og navn. Synes I ikke, det er smart? Hvad siger Mikkel? Jo, nu var jeg ikke på til at starte med, men det lyder da som om, at det er til at finde ud af. Okay. Det er inde på linkbilleder. Jamen, så er jeg tryg. Og hvad siger Connie? Hvad kunne du godt lide? Jamen, altså det var blandt andet den der smart card, hvor at man kan gå ind og så lave en liste på produkterne, og så lave et link. Ja. Jeg synes faktisk, det var skide smart. Ja. Fordi jeg har faktisk kørt lidt rundt i det der. Ja. Fordi man skulle til andre lande. Jeg synes, det er virkelig smart.
Og tænk engang igen, ud af de lande, så lille Danmark får lov at være med i det her. Altså, vi er så heldige. Ja, altså det, Har Spanien med? Nej, Hvad er det for noget? de er ikke med til noget, og det er fordi, der ikke er nogen aktivitet hernede. Så de er hverken på linkbild eller noget, de er helt deres eget land og kan ingenting, fordi de ikke har nok, de har ikke nok, aktivitet hernede. Og når man ikke har nok aktivitet i Forever, så bliver man ikke honoreret til at komme med ud og lege med de store. Værsgo. Så vi er langt bagud på point hernede. ja, det er godt nok tabt tur. Ja, men det gør så, at man bare bliver nødt til at virke hele tiden. Så dur det ikke at have en tudekiks. Nej. Og men det gør så, at man tænker, hold da op, hvor er vi heldige i Danmark. Vi er hele tiden foran. Tyskland er jo først lige kommet på linkbilder her for, ja, ikke ret et halvt år siden max. Og vi har været på linkbilder de sidste år. Så vi er rigtig forgangsmænd. Jeg har været på linkbilder, siden jeg startede for snart 2 år siden. Ja, lige netop. Og de andre ikke engang. Tyskland er lige kommet på med 80 millioner, ikke? Og vi er 25 i Skandinavien. Så vi er så heldige, og det er simpelthen fordi, vi har mange penge der. Vi bruger mange, når jeg går ind og kigger på, når for eksempel så er der hver måned, så fortæller den, hvor meget i produktsalg man har gjort i gennemsnittet. Og forrige måned, der var den på 2,6 cc per køb, og i denne her måned var den en lille smule mindre, der var den 2,1, og det er rigtig, rigtig meget at have et gennemsnit per distributør, der køber. Og det er fordi, vi er rigtig, rigtig købestærke, og det er også derfor, at hvis I gjorde aktiviteten, så var der mange, der ville starte op, fordi de har pengene. Ja, det er ikke det værste sted at bo. Nej, det er det ikke. Så vi bliver overforkælet. Og så har vi lige fået en ny country manager også. Og hun har altså besluttet, at lige nu er vi nærmest på ingen lister, i hvert fald ikke på top 10. Og vi har været på i hvert fald, jeg kan ikke huske, om det var top 3 eller top 6. Men det har vi ikke været de sidste år. Så nu har hun besluttet sig, at vi skal hen og blive verdens nummer 1. Men det kræver, at der er så nogen, der tager deres lederskab og siger, okay, hvem vil være med? Det vil jeg. Men man kan jo ikke gøre det alene. Det er jo noget, man gør sammen med sit team. Man går selv foran, og så gør man det jo sammen med sit team. Men hvis alle teamene, at det kun er lederen, der arbejder, fordi teamet ikke følger med, så bliver vi jo aldrig nummer 1. Så hvis vi skal blive nummer 1, er det jo noget, vi skal gøre alle sammen. Giver det mening? Mm. Og det er jo derfor, vi er med i Forever. Det er jo for at gøre noget alle sammen. Det var en fantastisk gennemgang, John. Jeg er altså helt oppe at køre over vores systemer, og nu også det her. Ja, der bliver mere og mere tilbudt folk. De andre network marketingsvirksomheder, de blegner ved siden af Forever med alt. Men de ved det ikke. Så vi skal ud og fortælle dem det.